Hej, hej alle sammen, og velkommen til indkøbsturen for i år 2023 til 2024. Det er den 15. december, og det er lidt anderledes, i hvert fald lige i starten, end det plejer at være. Fordi at det er ikke mig, der kører bilen. Hvad så dag? Det er nemlig min better bro. Hvad så dag? Fordi at han skal i skole, og det er ham, der bruger bilen her. Har du slået en skid? Hvad siger du? Har du pruttet? Næh. Fuck, du lugter. Fuck, det er da selv. Nå, ja, men... Hvorfor skal du være så grim? I dit ansigt? Åh, det er nej, men ja, så han kører mig over til mine bedsteforældre for at hente bilen. Det er heller ikke den samme bil, som det plejer at være. Den er... Han har solgt den gamle, så nu er det en ny en. Lidt anderledes, men man må alligevel heller ikke køre med mere end 5 kilo ad gangen nu. Så vi kommer til at blive lidt mere udfordret på turen i dag. Så det betyder, at vi kører i enkelte biler i dag. Og bittebror, han kommer, når han er færdig med skole, og tager et læs med fra Holstebro også, fordi vi skal mange steder hen. Og I kender godt første lokation, det er Harald Nyborg. As always. Det er sådan, det skal være, fordi vi skal nemlig ind på en af herresalget, og sådan er det. Så det hedder kø der, lige så snart vi ankommer, og så ind af herresalget. Så ellers så er det til hjem med første læs, og vi er tre biler. Vi er hjem og pis. Hjem og pas. Åh, jeg tror du sagde hjem og fix. Hjem og fix, ja. Ah, ja. Ja, vi starter Harald Nyborg, så er det hjem og fix til Hansen. Og efter til Hansen, så tror jeg, vi kører til World of Fireworks, fordi vi springer vist over XL i år. I og med, at XL det her lortetilbud i år, så det gider vi ikke ind i, altså Vorup-gruppen. Så skal vi til World of Fireworks, som sagt, det er så bitches festfyreri. Skal i Bilge også. Vi er også hen til en Jorke-forhandler, Nytårsknald. Og det er Jorke og Biomax, han sælger, og det er nogle ret gode priser, så jeg har lagt en ordre med. Jeg har også indgået et lille samarbejde med ham, som der gør, at I kan få 10% rabat, hvis I indløser koden FVB23. Og det står selvfølgelig her og nede i kommentarfeltet, så får I 10% rabat på alle ordre, I ligger inde hos ham. Så det er altså en mulighed for at få noget endnu billigere Jorke og Biomax, fordi han har altså nogle ret heftige priser. På Black Friday, der tror jeg, jeg har købt Albion til 185 kroner. Men vi skal over og hente bilen, og så får I ellers lov til at følge med, når vi tager imod Harald Nyborg. Og han er forsvundet igen, fordi han skal i skole. Desværre. Så lille er han. Desværre. Hold lige kæft. Det kan være, at han er med næste år. Der er han sabbatår. Lige inden vi kommer ordentligt i gang med videoen, så har jeg altså fået en ny sponsor her på kanalen. Det er nemlig Airsoft Geek. Så hvis I altså interesserer jer for softguns og på samme tid gerne vil støtte kanalen, så kan I bruge koden FB2023, når I handler hos Airsoft Geek. Og så støtter I altså som sagt mig, så jeg kan fortsætte med at lave alle de her fede videoer til jer. Yes, så fik jeg nøglerne og blev sat af, og Bette Theis, han er kørt igen mod skolen. Og ligesom sidste år, så holder den selvfølgelig herinde, så den skal vi have kørt op. Det nye ride. Afsted det går. Ind med os. Så sidder vi i bilen, og så er det ellers mod Harald Nyborg, hvor at Bombe Elias han venter, og så må vi ellers vente på, at klokken den bliver 8. Klokken den er 07.27 lige nu, så der er stadigvæk okay tid til at nå ind til Harald Nyborg. Vi kan nok være der 10 minutter kvarter, før de åbner, og må ikke, at det nok er fint. Det plejer det at være, men nu er det også fredag, og der er mange restsalgstilbud, og det tror jeg også, der er i den, vi skal til. Så jeg skynder mig afsted, eller jeg skal i hvert fald afsted, og så skal vi ind og have noget krudt i Harald Nyborg. Så vi ses derinde. Og så ramte vi den længe ventede Harald Nyborg. Jeg kan se bombeligheden, den står der også. Lad os svinge ind. Hold kæft, mand. Der er mange biler, der holder klar til at få noget crud. Jeg tænker bare, at vi holder ind. Så er det ellers bare om at komme i kø, så vi kan få noget krudt. Inden at det hele det er udsolgt. Der holder der i hvert fald et par bil. Alt krudtet, der står herinde, klar er i alle de fine container. Det er voldsomt. Så fik vi købt det hele, og det blev til 3.000. Jeg har aldrig oplevet kø på den måde. Der var kø på 10 meter, 10, 15, 20 meter ud af i starten, inden de åbnede, så gik vi ellers alle sammen ind, to sæderne stillede os op og begyndte at skrive ned, imens vi stod og købte, eller imens vi stod i kø til at kunne købe det. Og alle de står i kø allerede inde ved kassen nu efter 2 minutter. Så blev det hentet. Altså, selvom jeg er inde i bilen, så kan I se, når jeg lige stille smider det ind. Ja, men vi smider kun 5 kilo herind, og så vi er nemlig 3 biler, der skal have det hele, og det passer med, at vi cirka har 5 kilo.
den her, den kommer fra. Så er der altså 5 kilo her, så kan vi køre det videre. Home with fireworks. Fireworks. Yeah, and Det var sådan, kære herre Nyborg, hjem med alt krudtet, og så skal vi ellers videre til en bitte hjem og fix. Og til Hansen, må ikke også, vi skal have noget. Skal vi ikke have morgenmad på McDonald's? Og så middagsmad. Og vi skal på Mac'en, vi skal have den obligatoriske tur på Mac'en. Men jeg tror, vi var hurtigt færdige, end vi plejer at være. Ja, i 3 biler, for at vi kan have det hele. Min første auto. Jeg har mit lækre Tornado battery og lidt af de mindre sager. Jeg har fået mit Hypnotic her, og for at vi kan have det hele 5 kilo. Det er forskellige lækkerier. Og jeg har de bukser, der jeg lige satte mig ned i. Nej, det ser godt ud af de nye. Så jeg har lige været inde og købe på Arvids Luxury. Skiftet lige bare røv herude. Kan I se et bag her også? Således. Aha. Altså, det har aldrig været det, jeg har købt, hvis jeg skulle have det til middag i aften. Det er kun fordi, at jeg kan teste det. Simpelthen det der nordlys. Så det var bagagerummet, så nu er det bare videre hjem med det hele, så vi kan have mere krudt bag. Så kom vi hjem, og bilen skal tømmes, så vi kan få det hele sat af, så der kan være plads til mere krudt i den bitte bil. Jeg tænker, at jeg tager jer med herind, således at I kan komme til at se. I får lige lidt mere lys, så I hvert fald kan se. Så kommer I til at stå, sådan at I kan se, når jeg læser det op på bordet. Løbende. Der er jo lidt mere, så jeg er nødt til at gå et par gange. Skal I finde plads. Jeg kan se, jeg har lidt rester her. Oh, lidt krudt rester her. Fy for helvede, det er tungt det her, mand. Shit. Oh, puha. Det er også bare lige hele nordlys, og to af de der bomberøgstortimenter med thundershots. I kan se her, det her Red Power ser voldsomt skørt ud i år. De har også taget lidt krudt ud, men det bliver sgu spændende at se, hvordan det ser ud. Jeg henter det sidste. Så kom der lidt mere. En bit Hypnotic og en Campaigners. Og det sidste lille Harald Nyborg Les. De er bare her. Så. Det var den første lille omgang her af krudt. Så er det ellers bare om at komme videre mod hjem og fix, hvor Elias han også venter. Han har også været hjemme med krudtet nu. Så skal vi have den næste portion. Jeg skal ikke have så meget hjem og fix, men der er rent faktisk kommet noget, der er værd at købe i år. Så der er lidt, der skal købes der. Vi kører mod hjem og fix, og så kommer I med igen der. Så nåede vi frem til den helt gode hjem og fix, hvor vi skal have det mindste læs på hele turen, ligesom altid. Men der er rent faktisk nogle spændende ting derinde nu. Så lad os komme ind og se deres dummies. Det plejer de i det mindste at have. Dog kan jeg ikke se containeren her. Men det kan være, at nogle gange har de haft det inde i butikken. Jeg ved ikke, om det er fordi, det er så lav lille mængde, de sælger. Ja, men sidste år, der plejer den at stå der. Men lad os komme ind. Den her. Booster. 986 for 350 kroner. Det var rigtigt. Ja, ja. Det er den nye til... Ej, det er F3, så de kan ikke sælge den. Nej, det er nok bare derfor, den er så billigere. Jamen, de har aldrig haft den før. Ej, den er formstøbt. Ja. Airborne. Den kan de godt fortsætte med at have. Ja, den er sgu fint. Ja. Hvor meget er det der igen? 200 eller andet, tror jeg. 206. Jeg ved ikke næsten, om man skulle prøve sniper bare for at prøve noget nyt fra hjemme og fix. Jeg købte åbenbart den der Hellfire for 2 år siden. Var den ikke skræmmet? Jo, jeg kan godt huske det. Jeg så min egen video i går. Det er den, hvor du slæver den sådan hen. Nå ja. Vi har gættesedel her. Magic bomberør. Nej tak. Thunderbird. De har sgu ikke det hele her på. En gammel liste. Jo, de har så. Det er bare mig, der er blind. Vores, det er dig, der er blind. Ja. En. Booster. Og Airborne. Ja tak. Jeg kom til at købe kun ét Dramatic, jeg skulle have haft 2. Jeg glemte det, men ellers det går sådan nok. Hvor mange har du? Har du 6 Dramatic? Det er psykopat. Hvis Romantic bomberørene er lige så gode som sidste år, så køber jeg nogle flere, når vi har testet den. Ja, bro. Så tager jeg Harald og køber nogle flere. Good choice. Hvad er det nu, jeg skal have? Airborne og booster. Jeg tror, jeg skal have 3 Airborne. Skal du have 3? Airborne. Og en booster. En booster, bro, mand. Du presser mig. Jeg kan godt finde på at købe flere. Så køber jeg kraftedeme med 4. Så må jeg hellere retten til 5. Nå, okay. Nej, vi siger bare 2. Vi siger bare 2. Nu fik jeg kun til at købe en enkelt, så tager jeg 2 af her. Tak.
tomt den lige. Kvitter en. Simon også 26. To Airborne og en booster. En booster, bror mand. Jeg har også en booster, bror mand. Så kom det hele i bilen her. Airborne booster. Booster, den virker mega lækker på designet. Den er formstøbt dejligt tung, 99 skud, 901 kilo krudt. Den kunne godt være en contender til Hypnotic. Men den udgår desværre også, kan jeg se, i og med, at det også er et F3-batteri, det her. Så det er nok derfor, det er kommet ud til den her pris her i år. Airborne, det kan de principielt godt beholde, fordi det har kun 206 gram. Der må jeg købe to af, så det er enkelt booster, og det kommer der selvfølgelig også test på inden. En nytårsaften, så I kan få lov at se en nytårsaften selv, om I skal have fat i dem. Fordi at, jeg tror, det er nogle rigtig, rigtig spændende produkter fra Hjem & Fix i år. Men det er sgu stort set også det eneste, der er værd at købe her. Jeg tror, vi tager i Mac'en. Den er lige her om bag os. Den lille bygning der, fordi at min mave den rumler. Så vi tager lige et lille pitstop derind. Og stedet med os. Jeg behøver ikke engang komme herind. Mac'en! Bare lidt mormad. Middagsmaden den kommer også senere, men jeg simpelthen, min mave den rumler for meget. Bare have en lille ting. Jeg tager to cheeseburger. Jeg tager lige ind i til Hansen butikken for at kigge på dummies, selvom det nok ikke rigtig anderledes i forhold til sidste år, men det skal man. Man skal se det der dummy, der er. Det skal man. Vi gider ikke bare direkte ned til det. Og så ned i teltet og købe kruden. Og så hjem med det. Det bliver pisse godt. Følg med. Så rammer vi til Hansen. Det er det hyggelige Trine Hansen med en masse fyrværker og marie. Der er sgu da 12 stykker i den her. Det kan de da ikke have. Der står også 10 stykker der. Det skal da være bullshit. Det er sådan en gammel en. Hvad fanden går det ud på til Hansen? Kan I svare mig på det? Ej, det er trist. Er der dummy stemme ved dig? Jeg er lidt på det der. Er der ikke noget der? Nej, der er ingen skid der. Det er pænt, det er opnående. Ja, ja. Det plejer altid at se fint nok ud herinde. Her er dem her. Dem glæder jeg mig altså til at prøve. Får jeg bag? Ja, den er fint stor. Ja, det er faktisk en okay størrelse. Ja. Det er ret lang, som man siger. Ser man, det går. Skal vi betale herop? Skal vi ikke det? Jo, det er bra. Så det er klaret i varmen. Hvor har vi? Sendingslisterne her. Latinol her. Latakod. Matador-mix. Seriøst, det værste vi til Hansen i forhold til ham nu, hvor det er, at man selv skal skrive det hele. Ja, man skal lige til at bruge hjernen lidt. De kunne sgu da godt lige have gjort lidt, og så bare... Nå, skal jeg købe sammenkøbende? Ja, det er ikke sådan noget. Så kan du overføre. Vi køber nogle ting sammen. Her er min lille sheet, så jeg lige ved, hvad jeg skal krydse af. Jeg har en del ting, jeg skal købe med Oliver. Vi var enige om det der måneskin også, ikke? Jo, desværre. Bare et enkelt. Det koster 80 kroner. Her er indkøbslisten, så skal det ellers bare skrives over. Men vi skal jo finde det hele her i, for at vi kan skrive det ned. Ej, jeg køber et sandstykke samtidig. Hele til Hansen-listen. Det blev, nu har jeg selvfølgelig også lige læst og skrudt noget af det her, nogle sammenkøb, vi har lavet sammen. Men ellers, så er det hele her. Og der er blevet for 2.600 med det hele. Så er det herovre, hvis man, så det er til at se for alt togen. Alle containeren ligger der. Så er det herovre, et fint bitte sted. Og de står klar der til at hente det hele til, skal jeg se. Hej! Det er jo det. Ja. Ej, jeg har fået pyntet op i år. Jeg har pyntet lidt mere op i år, end hvad siger du? Ja, det er lidt pænere i år. Jeg har været her på hver år. Der er også en lille liste her. Ja, tak. Ja, velkommen til. Ja, tak. Er vi det første? Ja, det er det. Ja, det er det. Ja, ind i til Hansen. I Ikast, de har fået pyntet lidt pænere op, end der var sidste år. Der har ikke været nogen, der var kæmpe kø i Harald Nyborg, men 2 timer senere har der stadigvæk ikke været nogen i til Hansen. Det er fandme sjovt. Så der er den fine, lange række af container her. Det er egentlig skørt. De har mange flere container her, end de har i Harald Nyborg. Synes du ikke det? Jo, men jeg tror... Men Harald Nyborg, de får ofte leveret. Det her er måske nok næsten det eneste, de har brug for.
Ej, jeg synes fandme stadig, det er sjovt, at vi er de første. Men de er sgu meget hyggelige hernede. Det er altid en varm velkomst at komme ned til de gutter, der står her i IKAST. Første lille læs er kommet. Bravo Cumulus. Fatamorgana og Thundershots. Åh, jeg skal lige se, om det er de gamle, eller de er... Ej, jeg tror stadigvæk, det er de nye. Ja, for helvede til Hans. Tag at få jeres drobe Thundershots tilbage. Prøv du dem her sidste år? Jeg tror ikke det. Sådan var de her sidste år. Nej. Det er lort. Det er rød. Det er ikke strobe længere. Det er ikke de gode gamle. Det er bare ligesom, I har nyebord, den er sjovt. Det er med. Pumlo, så har jeg set. Arvund, Kontinent, de gode sanddom. Voldsom pris, der er på dem. Sådan er der lidt af Elias' derude. Det ser meget hyggeligt ud. Drop ned i kælderen. En lille hygge sending. Og hvor skal der over i den bil der, eller? Vi har faktisk to. Ja. Skal vi ikke så? Skal vi ikke bare få jeg kører min. Nå, vi skal lige ned og sætte hegn op dernede. Åh, ja, men vi vil gerne hjælpe nu, hvor vi er gang. Kør bare. Der er firehjulstræk på den her, ikke? Så kom den her. Lidt krudt. Alt muligt. Det er gasrummet. Fyld lidt op, så vi kan køre med det, og så er det ellers bare mod. Lidt en ny version. Jeg tror, vi tager til Bilka nu her. Ja, vi tager til Bilka nu her, fordi det passer bedre ind i planen, fordi vi er ret godt foran tidsplanen, så det er ellers bare sted derudad. Og så tror jeg, vi tager os god tid om at spise middagsmad, fordi at min bror han er først fri klokken 3, så for at han også kan nå at komme med. Vi kører det her hen og får det læst af, og så afsted videre. Ja, vi er hjemme, og vi åbner bilen igen, ligesom vi gjorde ved Harald Nyborg. Nu er der bare til Hansen, krudt herinde, og det er hjemme at fikse. Men ja, det er godt nok samme sted, men det er kun kort til opbevaring, jeg har det her, for at kunne optage, hvad hedder det, mit føreri, eller så bliver det kørt ud på flere adresser bagefter, så jeg kan opbevare det forsværligt. Det skal bare lige ind og stå, så jeg kan optage mit føreri senere, og så bliver det kørt ud. Det er derfor, jeg har det her, ellers så sådan, man kan opbevare det forsvarligt, så at sige. Men I kommer med ind igen, så I kan se, når jeg kommer med det hele, ligesom før. Og ja, som sagt, når vi har gjort det her, så hedder Bilka, og så tror jeg, at vi tager os god tid om at spise noget middagsmad på Mac'en, fordi derefter så kører vi til World of Fireworks for at hente noget krudt. Jeg har købt lidt krudt og får noget spons der, og lidt forskelligt, det er skide godt. Og så ellers så tager vi til Midtjysk Festfyrværkeri. Der har jeg nemlig også en rigtig stor portion spons derfra i år. Meget større, end det har været de foregående år, så det bliver også rigtig spændende. Og så ellers, ja, skal vi ud til nytårs knald bagefter. Men nok om det. Krudtet det skal bære sig ind fra bilen, så vi kan komme videre i indkøbsturen i dag. Jeg håber, I nyder det her. Jeg synes i hvert fald, det er skide hyggeligt, men det er det altid. Altså, det her er en af de bedste dage på året. Så jeg begynder at finde krudtet frem. Her kom en lille første kasse med lidt forskellige i. Og hvis I vil se det mere specifikt, så kommer der altså også en video. Mit føreri, vores føreri, mit føreri. Selvfølgelig, hvor I kan se det mere specifikt. Det her det er selvfølgelig indkøbsturen, så der går ikke lige så meget i dybden med det. Det var lidt. Det var vist noget sandstorm og lidt forskellige. Bitte jordskældbatteri også. Det er meget hyggeligt. Lidt flere batterier. Så er sten 30 mm. Det kan vi godt lide. Er den afgrund, så er det enkelt brav. Det er godt nok kun 20 mm. Men ørken afgrunden lidt træt. Og her kommer det sidste fra til Hansen, så mangler vi kun lige for at fix. God røg som bomberøg og så videre. Thundershot, Kontinent, Cumulus. Så er der vist heller ikke plads til mere på det her bord. Vi står alle sammen her, og så finder jeg så lige det for hjem at fixe også nemt. Og de sidste batterier. Hjem at fixe batterierne. Så var det hele her. Alt sammen her. Og har nybåret her. Jeg er så virkelig spændt på at se, hvordan det der nordlys-switchmark det ser ud. Vi skal videre i teksten. Nu har vi været tre steder, og vi mangler fire steder, hvis jeg kan tælle rigtigt. Bilka, World of Fireworks, Midtjysk Festfyrværkeri og Nytårsknald. Hov, nu skal jeg lige skulle slukke lyset herinde. Men det var sådan set de første tre lokationer, og der er købt krudt for 3.500 indtil videre, eller sådan cirka. Ej, 3.000 indtil videre. Nej, nu snakker jeg om 6.000. Jeg forholder det godt nok. Jeg har købt krudt for 6.000 indtil videre, og jeg mangler ikke at købe ret meget, men jeg kommer til at hente rigtig meget spons fra nu af. Og lidt mere, jeg har købt. Så der er stadigvæk godt med en god mængde krudt tilbage, må jeg alle ændre dem. Vi skal sgu ikke have det store herinde, men vi skal da ind og kigge alligevel. Jeg skal have et par Thundershots, ved jeg. Men det er vist også det eneste. Men der er egentlig Bilka med os. Det bliver sammen ikke så meget her i Bilka. Det bliver sådan en lille pakke der, eller to af det. Det er bare 225. Det er det eneste. Jeg synes sgu ikke, at der er noget, der kan mene.
så kom jeg i Bilka og fik købt det helt store. Jeg købte 2 pakker Thundershots med 4 i hver til 125 kroner. Ej, det er voldsomt. 2 med 6 gram og 2 med 12 gram. Gang 2, 8 Thundershots, 125 kroner. 2 for ens pris. Hold kæft, det er godt. Det var bare, det var der, jeg havde lyst til at lægge alle mine penge, det var her i Bilka. Jeg driller selvfølgelig. Jeg havde ikke lyst til at lægge en skid her. Jeg har kun købt de her Thundershots. Dem vil jeg heller ikke købe normalt. Jeg har kun købt dem. Jeg har kun købt dem, for jeg kan lave den der store Thundershot-test, der kommer senere. Eller når vi når frem til, for jeg forsøger at få fat i alle Thundershots, jeg kan. Og lave en stor test for at finde de bedste. Og det er kun derfor, jeg købte dem med i Bilka, fordi jeg vil ikke købe det ellers. Fordi hold kæft, det er dyrt. 125 kroner for 8 Thundershots. Pissegodt. Så blev det Mangens tur igen. Jeg fik fandme dårlig smag i munden af at være inde i Bilka, så jeg skulle nødt til at få noget ordentligt. Det blev Mangen. Hold kæft, det er dyrt derinde. Så er der nogen, der giver fuck alligevel. Så er der bitter mad, så vi kan få en bedre smag i munden efter Bilka. Jeg får mig en bitter 2 cheeseburger lige igen, fordi det havde åbenbart ikke indløst ordentligt, da jeg var før. Så fik jeg lige 2 for 15. Så en bitter tasty cheese og en wing sauce. Du mærken, så fik jeg mad i skruten, og smagen i munden, den er meget bedre nu. Vi skal mod World of Fireworks nu, og hente en god røvfuld krudt også der. Og så kører den ellers mod Midtjys Festfyrri, og det sidste, nytårsknald. Hvis I vil så sådan, ej. Så 3 lokationer tilbage, og masse krudt endnu i vente. Så vi ses derude. Så ramte vi World of Fireworks. Vi er lige stille her, eller vi er lige parkeret her, så er det ellers bare ud og hente krudtet. Vi venter på Elias, han kommer her nok først om 5 minutter eller sådan noget. Så er vi kommet til... Så er vi kommet til World of Fireworks. World of Fireworks. Ej, det er jo den helt flotte, det der. Den der ved jeg i hvert fald er til dig. Det var det, ja. Så er der kommet lidt ind. Der kommer også en lille sponsoreret over der senere, men det her, det er opstart. Der er med Elias' her, og så har vi 400 shots og Extremes salutbox, som jeg har købt til nytårsaften, fordi at det skal jeg bare have. Det er klokken 12 uden tvivl, den her 400 shots. Den blev jeg for glad for sidste år til, at jeg ikke skulle have den igen i år. Så fik vi også lige sponspakken med. Der er kommet lidt lækre ting med. Der er den her 1.2 inch Mystic Bounce Display, sådan en bitte 2 kilo compound. Så er der 1.2 Sizzling Stars, den skød vi også i den helt store test sidste år. Voldsomt fedt batteri, og så er en All in the Mix. Den skød vi jo selvfølgelig også af i testen her før, tidligere på ugen, da vi var her og lavede test. Og så Kairo, det er... Den var der voldsomt smæk på, så den er... Den spurgte jeg, om der var en lille sandsynlighed for, om der var muligt at få med, fordi den var jeg simpelthen så glad for. Så der er fyldt op igen, og vi er nødt til at bytte lidt rundt, for alt det kan vi faktisk slet ikke have her bag. Jeg er nødt til at lægge det her 2 kilos over en anden bil, for at vi kan have det. Så nu skal vi sådan set bare mod Midtjys Festfyrri og have næsten det sidste krudt. Så kommer vi frem og er ved Midtjys Festfyrri. Tid til at få det hentet, I kan se. Ingen gang den er dernede i baggrunden, så er det tid til at få hentet der crud. Er der lige en lille udstilling herinde hos Midtjys Festfyrri? De har mange, mange spændende sager. Der er både noget Royal, DPA, Classic raketter, så er der en masse Royal batterier, og så er der deres egne batterier, deres nye fyrrækkerne anbefaler. Så har de fået en masse Reakivo-produkter også. Rigtig mange Reakivo-produkter, faktisk er store. Og nogle andre ting her. De har sådan noget VIP-weekend, hvor de har nogle specielle priser på nogle af deres ting. Så det er lidt billigere. Titanium X. Så fik jeg lige sin lille ja-tak-pulje her. Takke hos... Gavekur, whatever. hos Midtjysk. Der var nogle bummerøjer og nogle Thundershots, som jeg havde skudt en pakke af til den store test. Så ja,
Jeg vil ikke optage alt for meget derinde, fordi der er mange mennesker. Jeg tænker ikke, det er alle, der vil se kamera. Det er altså herude ved Midtjysk Fiskeri, og de er i gang med at pakke min store ordre lige nu. Der er også pølser og sodavand og øl og sådan noget herude, så det skal vi helt klart også lige have lidt af. Men det hele er ved at blive pakket nu her, og min bror han er på vej. Han har fået fri fra skole og kører på vej, fordi jeg kan ikke have det hele i bilen. Også nu, når jeg fik alle de der store batterier ud hos World of Fireworks. Det bliver skide godt at se de der. Der er en stor compound, der er på vej herudefra. Så det bliver voldsomt. Det bliver en god test i år for Midtjysk Fiskeri, det må jeg godt nok sige. De er meget gavmilde, så altså, tag og tag herud, hvis I bor i nærheden, fordi der er godt nok også nogle voldsomt gode ja-tak-tilbud. Hvad var det? Bomberør til 9 kroner stykket. Og der har været et batteri med lidt over 400 gram krudt til 130 kroner. Eller sådan. Hvad var det, du sagde, det kostede? 125? Ja. 3 Thundershots til 15 kroner, eller en 12-pak Thundershot med 20, 25 og 30 mm til, hvad var det, 75 kroner. Altså nogle rigtig gode ja-tak herude, så tag og hold øje med dem inde på deres Facebook. Det er et rigtig, rigtig fedt sted, det her. Så kom der en lille vending herfra. Der kan man så se forskel på min Olivers sending. Jeg købte lige 8 bomber og 4 pakker Thundershots, så kommer der sådan en helt vogn til Oliver. Fucking hell. The bus. Det her, det var en af dem, jeg havde det første år herfra. Ja, det var de bare for en måde. Ja. DPA-raketter. Kom lige op. Åbenbart. De der, de er voldsomme på videoen. Og sprækker de der farvetøde. De er fede. 84,2 bil. Ja. Jo, så slår det bare ud i at dele. Det synes du lyder. Lige før du bare skal bakke til. Ja, det er faktisk lige det. Det er fordi, vi skal igennem grus og alt muligt. Det er der. Ja, så står alle bunkerne her. Der er voldsomt mange bunker hos Midtjysk Fiskeri faktisk. Og jeg synes lige, vi går lige en tur nedad, så jeg ikke lige får lov at se dem alle her. Der er bunker 1 her, og så videre til bunker 2. Ikke bunker, hvad snakker jeg om? Container 3. 4. Ja, det er helt voldsomt. 5. Og så nummer 6 herhen. Så der er 6 container. Og så er der sådan et voldsomt stort stykke betonelement imellem hver. Det er selvfølgelig for, at de kan blive sikret. Men man ikke, der er brandslukker i hver. Og der er til, at de kan sætte vand ind i hver også. Altså for, at det kan blive, hvis der nu skulle være really noget, at det bare kan strømme ind. Det er vist noget med, der sidder sådan lidt oppe i toppen et eller andet sted, hvor det bare kan fosse ind og slukke det hele. Ja, så er det som de der store betonelementer. Ja, jo. Så lidt krudt er der i hvert fald også herude, må man ikke sige. Så kom med Bitter Bros. Lige kort vej. Bitter Bros lige kort vej til at hjælpe med at fragte. Vi har det herovre. Det her, det er sådan 5 kilo krudt, det ser ud. Der er lige sådan 2 batterier her. Og så har vi lige sådan 2 batterier der. Det er lige sådan der omkring. Det er lige sådan til hele aften. Det er sådan lige. Hvis du vil holde en middagspause. Ja, det er sådan. Lidt bordbombe. Ja. Men vi vil. Han skal ud og træne og hjem og videre, og vi vil tage det sidste stop, og så er indkøbsturen faktisk færdig for i år. Lad os komme videre i processen. Yes. Så går turen altså fra Midtjysk Fiskeri, hvor vi har fået en voldsom røvfuld krudt fra, og så er det ellers mod sidste lokation for indkøbsturen i år. Der kommer selvfølgelig lidt flere indkøbsture, de kommer senere, det er med first class, men den her helt store indkøbstur fra den 5. december, den er altså ved at være ved sin ende. Vi skal hen til nytårsknallen nu. Husk, at I kan få rabat der med koden FVB23. Og så det er 10%, det giver. Og det er altså sidste lokation. Der er en masse Jorke og Biomax, der skal hentes derfra, så vi ses derhen. Så nåede vi til nytårsknall i Herning. Det er ved Dropzone Danmark. Nu venter bare på Elias, han kommer, så skal jeg ind og se, hvad det er for noget. Jeg tror faktisk, der er demo lige nu her om lidt, så vi se, om vi skal. Det kunne godt være, man skulle se demoen, inden man kørte. Men ind og se, hvad der sker derinde. Med sikkerhedsafstand. Han skal lidt længere væk for at skyde mag. I forhold til, hvor I står henne. Ja.
Hvad er det, jeg gør? Hvis I vil købe sådan Og så går Bumpy lige og siger mig tak for i aften. Og så har vi fået den sidste lille portion her. Ja, fyrværkeriet Jorke fra Nytårsknald. Nytårsknald, jeg har altså rabat 10% med koden. Det her er så de der titanium salut. Det er bare anden pakke for dem, men man til hinanden. Så afsted med os og hjem af. Så er vi hjemme, og jeg er i gang med at læse ud af bilen. Der er mange ting stadigvæk. Jeg har lige sådan noget. Der ligger noget forskelligt hernede. Stadigvæk. Og vi har nogle forskellige batterier her. Og raketter og en god håndfuld bomberør og så videre. Jeg mangler stadigvæk også. Ja, min lillebror han kommer med en håndfuld, imens jeg bærer resten ind. Og som I kan se her, så er der altså et rigtig god vinkel. Vi har de helt store compounds her for World of Fireworks. Og der er en rigtig, rigtig god chef Jorke også. Her er Albion og andet. Og sådan en lille af dem her dertil. Så kom Better Bros. Og vi skal det sidste ud af bilen fra ham af. Og så er indkøbsturen efterhånden færdig. Og så kan vi se det mere i detaljer, når jeg laver mit fyrværkerivideo, hvis jeg ikke kan komme ind her. Fucking hell. Det står dernede i bunden. På lige vand en gang. Det står også deroppe. Men ved I hvad? Det var indkøbsturen for i år. Tusind tak for, at I har set med. Og så håber jeg altså, I kunne lide videoen. Og hvis I kunne, så giv den meget gerne like, subscribe på kanalen og alt det der. Følg med, når vi laver mit fyrværkerivideoen. Eller vores, hvad end med det, vi kalder det. Så, så går vi ordentligt i dybden af, hvad det er, vi rent faktisk har købt i dag. Der er voldsomme mængder, må jeg lidt indrømme. Ej, vi har kørt konvojs hele dagen for at kunne have det i bilerne. Fordi man må jo ikke have mere end 5 kilo bilen. Og man må heller ikke have mere end 5 kilo på en privat adresse. Så det her, det bliver hurtigt kørt ud på mange forskellige adresser, når at jeg har lavet mit fyrværkerivideo. Men det var det. Tak for at I så med. Og så håber jeg, at vi ses igen næste gang. Hej. Moin.